det Sascha's holdtur og holdstur. Og jeg synes, Sascha skal starte nu. Sascha skal starte. Det er mange S'er lige efter hinanden. Ja, et. Den. Du er den dejligste, jeg har. Ja, ja den der. Jamen, Tommy, det er jo en egen dejlige sang. Den er god. Ja, den er. Der ryger sig selv på kanten af mit vildt klavier. Tegner med røg de toner i luften, som jeg komponerer. Og det skulle blive en sang, der sagde de ting, jeg aldrig siger, hvad du betyder. Alt hvad du giver, men det er så svært at få det sagt. Alle de kønne ord får jeg ødelagt. For hvordan skulle jeg kunne tilegne dig ord, der klinger lidt smukt. Den jeg finder på har alle de andre jo mål. Det er så svært at få det sagt. Og der sad jeg så med alle sanser vagt. Jeg krassede ned en enkelt besked, siger den kort som den var. Det er så svært at få det sagt. Alle de kønne ord får jeg ødelagt. Fra den ene dag til den anden, fuldkommen mirakuløst, så stopper han med at drikke. Og at man blev ringet op og spurgt, hvordan man havde det, og var forbi og spise middag, og sådan, bare lige pludselig blev det bare godt igen. En del af den gamle Tommy er tilbage. De samtaler, man ligesom havde med ham der, det var fandme fedt, altså. Man var sammen på en helt anden måde, ikke? En nærhed og en indlevelse, som vi jo ikke havde set i rigtig mange år. Og det altså fortsatte jo så resten af hans liv. Der holdt han det. Du er det dejligste, jeg har.